Jeg er en blomst. Jeg er en bi. Jeg er en bi. Bierne slås om blomsten. De tager blomstens nektar og laver det om til honning hjemme i deres bo. Go. Jeg er biavler. Her er det mine bier. Jeg er en bidronning. Bidronningens fineste arbejde er at lave nektar om til honning. Bierne kommer ind med nektaren gemt til hende, og hun laver det om til honning, som bierne kan spise. Du spørger, hvad vil det sige at være pollenallergiker? Det vil sige, at Der sidder en bi på din skulder. Kom væk, bi. Og det vil altså sige, at jeg er allergisk over for den pollen, som bierne spreder. Altså, du ved, den der blomsterstøv. Bierne i samme kube arbejder sammen om at få nektaren hjem til kuben. Biavleren kommer og åbner sin rede for at se, om der er kommet honning. Han kigger ned til bierne og ser, at de er ved at lave nektaren om til honning. Jeg er blomsten. Hvad er nektar? Det er et siddemiddel fra mig, som der tiltrækker bierne. Så hvad er pollen? Det er min sæd, som bierne tager med sig ud til andre blomster. Okay, tak for interviewet, blomsten. Selv tak. Bierne spreder pollen fra blomsterne ved at tage det, flyve afsted og planter det, så der kommer en ny blomst, der så kan sprede mere pollen. Men man skal huske beskyttelse, når man er biavler, for ellers skal bierne stikke, hvilket gør meget ondt. Til gengæld dør de kort efter. Biavleren kommer for at modtage honning fra bierne. Så er der honning. Det sælger han Jeg tror, og det er får mere- penge for det.